Det her, det er stadig Skivemødet. Det er blevet fredag eftermiddag. Vi er i gang med dag nummer to på mødet, og nu skal det handle om boligmarkedet, balancen, eller måske snarere ubalancen mellem land og by. Det er det, vi skal tale om i den næste halve time. Og med på scenen, der er to af mine tre gæster. Vi venter stadig på den tredje. Det er dig, Kurt Liljegren, direktør i Boligøkonomiske Videnscenter, og så er det dig, Marlene Nørgaard, administrerende direktør i MyBanker. Og lad mig begynde med dig, Kurt, fordi hvad er egentlig status, når vi taler balance på det bosætningsmæssige plan, det måske også demografiske plan, boligøkonomiske plan mellem land og by? Jamen, der er ikke nogen balance. Vi har gennem de senere årtier set, at der har været en kraftig befolkningsudvikling, især af de allerstørste byer, i særdeleshed København, der er vokset med mere end 10.000 indbyggere om året. Og omvendt har vi set en befolkningsnedgang direkte i enkelte landkommuner, og i andre kommuner ser vi en stagnering i befolkningen, men det dækker over, at der er sket et skred i befolkningens alderssammensætning, så andelen af ældre er gået markant op. Og det varsler jo, at folketallet der kommer til at gå ned senere. Og det har sat sig selvfølgelig i boligmarkedet. Det betyder, at vi har jo en tomgang, det vil sige, at der er boliger, der ikke er tilmeldt CPR-nummer, i en omkring 10% af boligerne, altså hele års boligerne, vel at mærke, i en række landkommuner, og meget mere, når vi kommer ud på øerne. Og omvendt, så har vi et særdeles presset boligmarked inde i København. Så når jeg siger i min indledning, at vi måske snarere skal tale ubalance, så virker det i mine ører rigtigt, Marlene. Hvad tænker du om det, du hører? Hvad oplever du egentlig om et land, som er i vatter eller det modsatte? Tak for invitationen. Jeg er skibonit, så jeg simpelthen glæder mig vanvittigt til at komme tilbage til Skive og have den her drøftelse. Jamen, der er ubalance. Nu bor jeg jo selv i Indre By, København, hvor sådan en lille plet som det her af en parkeringsplads koster 600.000. Så jeg synes jo, at vi må sande, at der er jo, ligesom der er globalt, jo en urbanisering, hvor folk flytter fra land ind mod byerne. Og det kommer til at gå ud over de mindre byer, der ligger rundt omkring, blandt andet også herude i Salling. Og hvad hører du, når du taler med den familie, du har herhjemme, som er blevet boende på Skiveegnen, du kommer fra Resen lige nord for byen. Hvad fortæller de, når de giver dig beretninger fra Skiveegnen fra Salling? Jamen det er jo, at huspriserne falder. Det er jo, at man flytter, hvis man er pensionist, til mindre boliger og har svært ved at komme af med sit hus, fordi at den, der skal købe huset, jo ikke har den samme arbejdsplads, som man måske havde, da man i tidernes morgen byggede huset. Så der er jo rigtig meget produktion og rigtig mange arbejdspladser, der er flyttet, og det gør jo også, at de her lidt mindre områder kommer til at have det lidt sværere fremadrettet. Jamen, så lad os tale om konsekvenserne, Kurt, fordi hvor farligt er det, den tendens? Og hvad betyder det egentlig, at der er en skævvridning, en ubalance? Gør det så meget? Farligt og farligt. Altså, vi skal huske, at landbrugssamfundet i Danmark, det kulminerede omkring 1930. Så vi har jo haft urbanisering i Danmark, det er flere søger mod byerne, det har vi haft før, og det er noget, vi ser i en lang række tidligere industrilande, det der er nu blevet til service og videnssamfund. Så farligt er det heller ikke anderledes, end at vi har set det før, og vi ser det mange steder. Men det indebærer en belastning, kan man sige, af vores samfund. For det betyder, at der skabes formuer i Danmark i dag, som ikke har noget at gøre med dit arbejde og din flid eller din uddannelse, men simpelthen, hvor du bor. Og omvendt, så er der et formuetab i landdistrikterne. Ikke fordi der er nogen, der ikke har arbejdet og knoklet benhårdt, men simpelthen bare fordi, at samfundet er inde i en stor strukturel forandring. Og de områder, hvor det her sker, så skal vi huske, det er ikke kun boligmarkedet, vi taler om. Det er jo hele befolkningssammensætningen i en række kommuner, som nu bliver præget af stedse ældre borgere, og det er store offentlige udgifter, men det er jo også, at man fjerner noget af dynamikken fra de samfund, at boligpriserne så går ned, det påvirker også den økonomiske vækst i området. Vi ved jo fra København og Aarhus og Nordsjælland, når der virkelig er gang i boligpriserne, så er der en renoveringsaktivitet, der siger bare to, og det er umuligt at få en håndværker lige i øjeblikket i region hovedstaden. Det giver en voldsom vækst og aktivitet. Men den mangler jo så, hvis vi taler Lolland Falster, eller hvis vi taler Tønder, eller hvis vi taler Thisted, Morsø, etc. Der er mange områder, Mariager for den sags skyld, Norddjursland. Det er jo ikke kun ét sted, men det er faktisk en ret stor del af Danmark, der i øjeblikket stagnerer lidt,
mens omvendt af byerne galopperer afsted. Det er lige før, det gør mit næste spørgsmål overflødigt, fordi du nævner næsten, jeg ved ikke hvilken egen, altså, men alligevel, er det en generel tendens, at så snart vi taler landdistrikter, det er uden for de store byer, at så er tendensen, som Kurt beskriver? Altså, når jeg sidder og kigger ind på Salling lige nu, og kigger lidt på det område, jeg har bevæget mig rigtig meget, både som barn og nu også som voksen, så synes jeg jo faktisk, der er nogle områder, der gør det rigtig godt, og hvor det faktisk er lykkedes. Noget af det er storytelling, og noget er også, at man ligger et godt sted. Jeg synes jo, Skive har på en eller anden måde formået at få en Skivefestival, som hele Danmark taler om. Folk kommer til at få uddannet. Jeg synes, Glyngøre gør det godt. Der har været produktion. De har stadigvæk tiltrækningskraft, men man har lyst til at komme forbi på sin vej og spise østers på en fin restaurant nede ved vandkanten. Jeg synes, Fur er på vej tilbage, hvor jeg også har hus. Den kører med sin gode brusen. Der er en ny bådhavn. Der er bakker. Der er bryghus. Der kommer også tilflyttere til. Så det kan altså godt lade sig gøre. Klitmøller har klaret det lidt godt også op nordpå, hvor man ligesom har lavet Cold Hawaii. Så kunne man jo tænke lidt i at lave semi-cold Hawaii herude også, så meget kan gøres, når man ligger godt. Og en god placering i den her retning, kan man jo sige, at når man har vand, så har man virkelig nogle gode muligheder for at lave noget. Så der er lyspunkter i et mørke, og der ind fra siden kommer du, Steffen Damsgaard. Skal vi ikke klappe af ham, selvom han kommer for sent? Ja, der er langt fra Lemvig til Skive, hva'? Ja, samtidig så bliver børnene også hentet. Det er vel også en god kvalitet, så de ikke sidder i børnehaven og vuggestuen. Steffen Damsgaard, vi taler om konsekvenser ved, at der er en ubalance, en skævvridning. Kurt har fortalt om tallene. Marlene bakker dem op. Du er formand for Landdistrikternes Fællesråd. Du har postnummer i Lemvig. Du bor endda på landet i Lemvig. Hvad er situationen i din kommune, Steffen? Jamen, hvis man tager det helt overordnet set, så er situationen jo, at man oplever, at der faktisk er en befolkningstilbagegang. Man er god til at uddanne de unge mennesker, som efter en endt ungdomsuddannelse på gymnasiet, så tager de videre og ud og får en uddannelse. Det er jo sådan set godt nok i princippet, men der er for få, der kommer tilbage. Og derfor så står man med, at der er en befolkningstilbagegang. Det påvirker jo også efterspørgselen efter bolig. Og det næste er jo så, kan virksomhederne få besat de stillinger, der er. Så det påvirker jo også hele den der udvikling, der er med erhvervsudvikling, med den produktion, der egentlig er potentiale for. Og samtidig så er det jo også en det må vi bare erkende, det er også en udfordring for den service, der skal være, som kommunen skal levere. Men hvad du oplever? Altså, det er jo dig, der færdes derude i din egen kommune. Altså, er der huse, der står tomme, eller hvordan ser der ud? Jamen, det er der jo også, og der er huse, der bliver fjernet, fordi de har stået tomme for længe, sådan at de står og skæmmer. Og der er også boliger, der bliver fritidsboliger, så det er jo også noget positivt, der sker. Tager vi en by som Thyborøn, når du gerne vil ind på den kommune, jeg kommer fra, der er jo rigtig mange boliger, hvor der ikke er fast bopæl i, men det er jo fritidsboliger. Det bliver brugt, hvor folk kommer til, og måske så efter endt arbejdsliv, så flytter de til permanent. Det er jo også noget af det, vi håber på. Men det er der en omstilling. Der er landsbyer, der oplever en stor tilbagegang også, så det er en meget forskelligartet udvikling. Men samlet set, så er det bare tilbagegang. Og det går ikke på den lange bane, hvis man skal have en basis-service-funktion, og der skal være et aktivt udbud af diverse aktiver og fritidstilbud også. Men skatter det, Kurt? Altså lidt provokerende kan jeg måske spørge om, hvorfor skal enhver landsby bestå? Altså er vi ikke oppe imod noget her, som der ikke kan laves om på? Altså unge mennesker vil partout studere ind i en storby. Det er sådan tendensen er. Det er der ikke noget at gøre ved. Jo, det er der faktisk. Altså svaret på dit spørgsmål, det er både og. Fordi vi kan ikke opretholde alle landsbyer på den måde, de var, fordi befolkningen flytter jo væk, og vi kan ikke få dem alle sammen tilbage igen. Men det betyder ikke, at man skal tale de her områder ned, men ligesom skal give op, og det føler jeg egentlig, at man har gjort. Man har også gjort ondt værre. Man har gennemført en centralisering, der faktisk har gjort problemet større, end det egentlig behøvede at være. Når den her omstilling er gennemført, så vil der stadigvæk være utrolig mange attraktive boliger i landkommunerne i Danmark, som har den fordel, at de er billige. Lige i øjeblikket er det et problem, at de falder i pris. Men på den lange bane kan det også være en fordel. Jeg tror, vi kan tiltrække en del mennesker til de områder, også fordi vi har nye arbejdsformer. Jeg tror ikke på, at vi alle sammen kommer til at sidde og arbejde hjemme. Det er naivt. Men jeg tror, at oplandet til de store byer, de mellemstore provinsbyer, det vil udvide sig. Og så er det faktisk en fordel, at man har nogle kommuner, hvor der er mulighed for nogle mennesker i hvert fald en bedre livskvalitet, end det de får ved at bo inde i centrum af København. Lige nu kan du se, at børnefamilier strømmer ud af København. De har simpelthen fået nok. Nok af priserne, der er for høje. Nok af støjen, der er for meget.
nok af kommunen, der måske ikke er venlig nok over for lige netop deres behov. Og der har man nogle konkurrenceparameter udenfor i resten af landet. Altså man skal tænke på, at vi konkurrerer ikke her om kroner og øre, vi konkurrerer om livskvalitet. Og det er der nogen af de her kommuner, der vil være i stand til at kunne gå ind i. Må jeg ikke lige hoppe på den der, inden vi laver et kapitelskifte? Fordi jeg synes, det er rigtig interessant. Og det er jo der, hvor man, hvis man havde muligheden, kunne tale med regeringen. Fordi det er jo således, at når man skal købe sig en bolig i dag, så skal man komme med et udbetaling. Og det er jo nogle krav, der er sat til bankerne også, at de kan ikke låne penge ud, medmindre der er noget lønindkomst og så en fast udbetaling, som skal udgøre en vis procent af købesummen. Kunne man begynde at arbejde lidt med regeringen omkring, at der ikke skulle falde den her udbetaling, for eksempel i landområder, hvor der er billige hus til salg, så vil man også kunne få førstegangskøbere til at måske blive mere motiveret i at komme ud i landdistrikterne. Fordi det er jo det, der er problemet i København i dag, hvis vi siger, de rige bliver rigere. I dag er det jo sådan, at hvis du er ung, så kan du slet ikke få en bolig i København, fordi du har ikke til udbetaling. Så der er nogle ting, hvor man godt kan arbejde lidt med regeringen omkring mekanismerne omkring. Hvis du melder mig ind, så er der jo en tendens, som både Steffen beskriver og Kurt fortæller godt nok, at der er nogen, der er på vej ud af hovedstaden, når de har fået børn og så videre, men den søn, jeg har derhjemme på 20 år, der står én ting i hovedet af ham, det er, når han er færdig med sit sabbatår. Det må du ikke sige højt. Nej, men nu gør det alligevel. Det er, når han er færdig med sit sabbatår, så vil han til København og studere. Er der ikke en virkelighed, vi ikke kan lave om på? Jo. Vi har, jeg tror, det er 17 røde byer i Salling, og der er nok alt for mange, hvis man kigger på, hvordan det skal se ud om 20 år. Og det er jo noget at gøre med, at vi lever på en anden måde. Altså, det er jo tilbage til hulemekanismen, hvor vi havde en masse omkring os, der fungerede skoler, brugsforeningen, en rutebil, der kom forbi. Og når alle de her ting, de forsvinder, så forsvinder vi også som borgere. Så på en eller anden måde, så bliver det tilbage til det her begreb, man har brugt i tv så mange gange. Location, location, location. Dem, der kommer til at vinde, det er dem, der har en storytelling, det er dem, der har nogle muligheder. Det er blandt andet dem, der bor ud til vandet, og det er derfor, der kan laves så meget. Og hvad ser du der, Steffen? For det er jo rigtigt, hvad Marlene hun siger, og vi er i hvert fald nogen, der kan huske, hvordan Salling så ud en gang, hvor der var møbelfabrikker hele vejen fra Vinderup til Sallingsundbroen. Det er der ikke længere. Der er ikke så meget at byde på længere i Durup og i Røding og i Ballinger og i Odense og hvad det ellers måtte hedde. Det er op ad bakke, ikke også? Jamen, man prøver jo at udnytte de styrkepositioner, der er lokalt, for at skabe nye arbejdspladser, og det kan være i turisme. Det kan jo, nu sidder vi her i Skive Kommune, hvor man har Green Lab, altså man arbejder meget med energi. Og jeg synes faktisk, at vi skal jo se det her på flere niveauer. Det er jo både, hvad man sådan som kommune og også udenfor, det er jo ikke sådan, at man kun arbejder inden for kommunegrænsen, hvad der er arbejdspladser, men så er der også de helt nære arbejdspladser. Der ser jeg da faktisk, at der er nogle landsbyer, der differentierer sig, der arbejder med egen udvikling, hvis vi skal gå helt ned på landsbyniveau. Røding, Æblets by, som også arbejder med en lille iværksættermiljø, og sådan er det rundt omkring. Så der er noget virkekraft, der er noget at bygge videre på i nogle stærke landsbyer. Men det er da klart, at der skal jo også være nogle overordnede tiltag, som gør, at man gerne vil rykke til de her områder. Jeg synes faktisk, at der er en ny udvikling på vej i Salling, når jeg ser det i forhold til tidligere. Men det skal jo bundfælde sig. Det tager lang tid, inden de manifesterer sig. Så kan det godt være, at der skal nogle ekstra mekanismer til. Nu er udbetalingen på en hus i Salling jo ikke, den er jo ikke stor, det der kunne være tiltag, man kan jo også gå ind og sige, at regerings 20% tilskud eller garanti for realkreditbelåning måske også kan være med til, at der er nogle realkreditselskaber, som tilvælger nogle byer. Ja. Og så skal vi have lov at omplacere nogle boliger i det åbne land, for at finde attraktiviteten. Det er få, der vil bo i en vejkantsby lige op ad vejen. Men man vil godt bo, hvor der er udsigt og udkig, og måske lige lidt læk fra byen. Det kan man ikke i dag. Der er nogle mekanismer, der også skal arbejdes, hvis vi skal finde attraktiviteten og liebhaveri positivt ved at bo på landet. Og nu er I allerede i gang med at tale håndtag og redskaber. Ja, men Kurt, jeg bliver simpelthen nødt til at bringe noget ind i samtalen her, som du fortalte mig, da vi havde vores forsnak den anden dag. Du fortalte om en form for pandemi, du ser blandt de helt unge mennesker, måske min søn, som for alt i verden vil bo og blive i byen. Du ser en tendens til, at allerede ude ved Valby Bakke, at der begynder nogen at føle det som om, at nu er vi på vej ud i udkanten. Hvad er det for en tendens, du ser, og hvorfor? Jamen, det bliver vi nødt til at være åbnet over for. I gamle dage, der flyttede folk jo til byen, fordi de skulle arbejde i byen. Det gælder ikke mere. Der er faktisk en større vækst i dem, der pendler ud af byen, for at arbejde hver dag, end dem, der pendler ind. Og vi ser jo overalt i verden, at unge mennesker søger ind mod byen, fordi byen i sig selv er blevet ekstremt attraktiv for dem. Byen er ikke længere et sted, hvor man bor, men det er et sted, hvor man oplever. Det er blevet en kompleks social organisme, hvor man ligesom kommer sammen med hinanden, hvor man oplever. Og det er jo fordi, at vi har investeret enorme summer i at
fjerne problemerne. Vi har brugt 80 milliarder kroner i Danmark fra 1980 til 2005 på byforny, og en meget stor del af de penge, de er faktisk kommet til København. København har været gennem et makeover som ingen anden by i Danmark, så det er ikke kommet ud af ingenting. Men vi ser de her tendenser også i andre store byer rundt om i verden. Jeg bliver lige nødt til at anholde. Nu havde vi jo enige om, at vi skulle ikke snakke finansiering i dag. Nu det med udbetaling. Det er sådan, Danmark er et af de lande i verden, der har de laveste krav til udbetaling med 5%. Og det er derfor faktisk, at vi ved, at Nationalbanken har overvejet at stille krav om, at den skulle op på 10%. Det tror jeg havde været lidt af en katastrofe af opbremsning på boligmarkedet. Og det vil jo gøre ondt herude. Men de 5%, det er lavt. Det laveste, jeg kender, USA med 3,5%, når man tegner en garanti, en forsikring gennem Federal Housing Authority, så gennem deres boligministerium. Den danske regering har jo foreslået en garantiordning for finansiering i landdistrikterne, for at gøre realkreditinstitutterne mere risikovillige. Den type af garantiordning kender vi i mange lande, typisk ikke målrettet landdistrikter, men målrettet svage købere. Og det er så unge og folk, som har en lavere indkomst, der ikke har en god kreditscore. Og det kan man så tegne på forsikringsvilkår, og det er ofte meget liberale lande og meget rige lande. Det kendteste eksempel, det er Holland. Så der er ikke noget underligt i at gøre det, og det er måske en vej frem. Men at fjerne udbetalingen, det vil jeg være en lille smule nervøs for. Men må ikke gribe det der ord, vej frem, fordi vi skal ned i sådan en værktøjsrunde, den der værktøjskasse, I har med remedier til, hvordan vi får den her udvikling standset, Marlene. Hvad er der at skrue på? Hvad har du i din værktøjskasse? Ja, det er jo et svært, stort, godt spørgsmål. Jeg tænker lidt, når man kigger på nogle af de her byer, som har det svært, og der er måske nogle af de her huse, som trænger til nedrivning, eller de trænger til at få noget hjælp. Der kan være et ægtepar, som måske ikke er i, vi gør længere. Der kunne man måske forestille sig, at skolerne laver projekter ud af det. Så det her med, at vi er gået til sløjt alle sammen, eller hjemkundskab, der kunne være, at man skulle lave sådan noget, der hedder husprojektet, og så køre en uge på det. Og så tog man ud, og så tog man et byområde, eller en vej, eller fire huse, og så fik man dem sat i stand med hjælp fra nogle unge mennesker. Det kunne være en god idé. Men har det nogen gang på jord, det her? Ja, det er jo et godt forslag, men det er måske også et lidt langhåret forslag. Altså, er det noget, I kan bruge til noget i Bøvlingbjerg, eller Bondet, eller hvad de hedder, byerne ude i Lemvig? Jamen, uanset om det er i Lemvig eller andre steder, så tror jeg, at det kan være med til at engagere og motivere, men der skal altså nogle større redskaber til os. Altså hele byfornyelsesindsatsen, områdefornyelsesindsatsen på landet er jo en af de tiltag, der skal til. Vi kommer jo ikke udenom, at det handler også om, hvordan kan man have et samfund sådan i overordnet betragtning, ikke bare på en enkelt landsby, jeg går ud fra, det er det, du også mener, der fungerer. Der skal stadigvæk være uddannelsesmuligheder. Der er nogle campus eller nogle enkelte uddannelser rundt omkring. Vi er her i Skive, hvor man blandt andet har en læreruddannelse. Er der grundlag for at understøtte, så man har et stærkere studiemiljø, så flere vil vælge? Jeg har ikke nogen løsning på, og der vil stadigvæk være mange, der vil tage en uddannelse i en af de største byer. Det er også i orden, men vi glemmer bare også, at der er en gruppe, der gerne vil tage uddannelse nær ved. Og jeg synes, de en gang imellem bliver glemt i det her, som om alle bare vil men mod Steffen, de større byer. Men Steffen, du kalder på understøttelse, du kalder på de store redskaber. Der var en blå regering i Danmark, inden den nuværende regering, den udflyttede tusindvis af statslige arbejdspladser. Der er en rød regering nu, som taler om at støtte op om uddannelse uden for hovedstaden. Man skal kunne læse til tandlæge i Hjørring, man skal kunne blive dyrlæge i Foulum uden for Viborg. Det er vel de store tandhjul politisk, der bliver skruet på. Er det ikke det? Hvad mere er der at ønske sig? Jamen, det er de store tandhjul, og det er rigtig vigtigt, det vi ønsker i mange år, men det er jo også at se ind i, hvad er det for en udvikling, der for eksempel sker i Green Lab. Nogle af de der uddannelser, der spiller ind i forhold til den energiomstilling, vi skal i gang med, og den klimatilpasning, som også skal ske, hvor der virkelig er behov for, at der er nogle virksomheder, der ser nogle nye muligheder. Og det kan jo godt spille sammen med nogle uddannelser, der er placeret rundt omkring, der hvor udfordringen er, at man finder løsninger, som man er med til på visse områder i Green Lab, Klimatorium i Lemvig og andre steder, som sætter fokus på. Og det kan man altså godt være med til at skabe rammerne for på national hold. Og jeg kan få jer andres kommentar til de der landspolitiske tandhjul, der er blevet skruet på, Kurt. Altså udflytning af statslige arbejdspladser var vel et redskab til at skabe balance i vores land, og nu også det med uddannelserne? Jamen, det er tandhjul, det er både rustent og tandløst. Det er ren symbolpolitik. Altså, man har snakket om at flytte, men man har flyttet nogle få tusind statslige arbejdspladser ud, og det gør jo ingen forskel.
Alt imens man har flyttet dem ud, så er der jo på andre måder centraliseret samtidig. Men det skal jeg forstå rigtigt, for der blev lavet masser af historier om et sprognævn, der skulle ligge i Bogense og en styrelse nede på Als og så videre og så videre. Hvor mange var det nu, der var i det sprognævn nede i Bogense? Der var vist en håndfuld medarbejdere. Så det er jo i virkeligheden bare en joke. Men det er klart, at mine fagfæller, djøfferne, de vil da græde en flod over det og jamre. Men når det kommer til stykket, så er det her symbolpolitik. Og det kommer hverken til at gøre fra eller til. Det her, vi ser nu, det er en massiv strukturel forandring i samfundet, der er i gang. På samme måde som da vi gik fra landbrugssamfund til industrisamfund, nu er vi gået videre til et videnssamfund. Og de arbejdspladser, de mennesker, der arbejder med den type af job, de lokaliserer sig i oplandet og inde i de store byer, og ikke ude i landkommunerne. Og det kan du altså ikke kæmpe imod med at flytte nogle sprogforskere til Bogense. Så når en borgerlig regering bryster sig af, at nu er vi med til at skabe balance i vores land, når vi udflytter statslige arbejdspladser til den såkaldte provins, når man skal kunne blive tandlæge i Jørgen, så er det ikke nogen effekt? Nej, det er jo noget, man gør hensyn til, at der er valg, og der er meningsmålinger, og så griber politikerne efter den slags popsmarte tiltag, for at sige det rent ud. Men hvis du skal kunne se sådan noget i realøkonomien, i samfundsøkonomien, i den overordnede beskæftigelse, så skal der op i en helt anden størrelsesorden. Og da kraften i denne her omstilling er så enorm, så kan du glemme de der tiltag. Og jeg har set, effekt. At du markerer, Steffen, men jeg vil også godt lige have din kommentar til de der store håndtag. Kurt mener ikke, de er så store. Nej, men der er alt andet lige er blevet skruet på. Ja, men jeg er enig, der er et paradigmeskifte. Vi lever på en anden måde. Vi skal leve i færre byer, og vi skal leve tættere sammen, og vi lever i etagebygninger mere, end vi nogensinde har gjort før, og det gør man jo i resten af verden. Og så lever vi desværre også på en ny måde, hvor vi møder vores mand og vores kone 2-3 gange i livsforløb, og det gjorde vi heller ikke på samme måde for 50 år siden. Så det der med at investere i et hus, som kan være måske svært at sælge inden for en kortere periode, det bliver sværere, og det er derfor, at vi ser, at der bliver tiltrækningskraft til større byer, fordi der er flere handlende, der er flere steder, hvor man kan få solgt sine varer, og der kan man også sørge for, at ens barn stadigvæk kan gå i den samme skole, og så kan begge parter have råd til at købe en bolig inden for samme område. Så din oplevelse er, at der er folk, som tænker, jeg skal ikke nyde noget af at købe et hus i Vildbjerg eller Hvidebæk, så er det bedre at købe noget ind i en storby, der kan sælges? Der er i hvert fald nogle statistikker, der desværre siger, at 40% af os bliver skilt igen. Og det er jo en konsekvensregning, når man går op igennem kirkegulvet, så ved man også, at på et eller andet tidspunkt, så kan det godt være, at man går der igen, eller så går man på rådhuset, og så har der været en mellemregning undervejs. Og der kan det være svært at sidde med et hus, den ene part eller den anden part. Som alene taler om ændrede livsformer og livsmønstre, vi tænker og gør anderledes, end vi gjorde for en generation siden. Kurt bakker ikke op, eller siger, der er ikke nogen effekt på de der håndtag, som skiftende regeringer har skruet på for at skabe balance. Hvad er din replik, du markerede før, Steffen? Jamen, altså, Kurt kan jo have delvis ret. Der er en lille effekt, men hvis man skal op i de store effekter, så skal man jo gøre noget, der er endnu større i endnu større omfang. Både med uddannelse, det kunne måske også være, hvis det var omkring de statslige arbejdspladser, men det synes jeg ikke, det er det eneste, vi skal fokusere på. Det er jo også andre initiativer for at gøre det mere attraktivt at bosætte sig uden for de større byer. Og så vil jeg bare anholde, der er altså en ny trend i gang her post-corona, hvor folk faktisk godt vil ud af byen. Det er ikke kun boligpriser i København, der presser ud. Der er nogen, der gerne vil ud, hvor der er lidt længere mellem husene, hvor der er lidt mere natur tæt på. Men der skal nogle kraftige initiativer til. Det er sådan set enig i, for det kan man jo se på tallene. Ja. Så der er altså nogle nye mekanismer på vej, men der skal med den helt store håndtag i gang, hvis det er sådan, at vi skal gøre, at flere vil rykke udenfor. Og det handler også om andre elementer, som vi ikke har snakket om, nærhed til sundhed, at vi har en velfungerende system. For hvis man bor i provins Danmark rundt omkring, så er der altså nogle basale funktioner, der bare skal fungere. Det vil man ikke give køb på. Det kan godt være, at det ikke ligger i den enkelte landsby, men så ligger det inden for en eller anden geografisk afstand i en eller anden center. Men den basale funktion ude i den såkaldte provins, Steffen, er jo også, at man kan tage en uddannelse. Altså ungdomsuddannelser, ved jeg, er altafgørende for en by som Lemvig, for eksempel. Men hvorfor skal der være et seminarium i Nørre Nissum fortsat, og i øvrigt også et i Skive, der sagde jeg, det er forbudt? Jamen, det skal der jo være for, at man kan rekruttere lærere i det nordvestjyske. Hvis du tager andre steder rundt i landet, hvor man har lukket seminarier, du kan tage til Sjælland, så har man jo oplevet, at der er kommuner, der står med store udfordringer med at rekruttere lærere. Og derfor så giver det mening. Og så kan man selvfølgelig sige, at vi rykker alt i Nordvestjylland til Herning. Men man kunne jo også vælge at sige, at når man flytter ikke fra Herning derud, men fra andre steder, at så styrker man de campus,
der er, eller enkel uddannelser, der er, så de har en fundament for så at blive. Så du fastholder, at selvom der kun var 34 nye studerende, der stemplede ind på seminariet i Nørre Nissum her per 1. september, eller midt i august, eller hvornår det var, at så har det en berettigelse fortsat? Ja, når man ser ind i det samlede uddannelsesperspektiv, hvor du både kan blive meritlærer, og man arbejder nu med en ny linje, som gør, at hvis du vil være efterskolelærer, og hele det spil, så giver det mening. Men det er da klart, at der kun 30, der vælger det i de næste 10 år, så må man jo se på, så er det ikke der, det skal. Så er det noget andet, der skal til. Kurt, hvis vi mødes igen om 5 år, vi har nogle minutter tilbage i udsendelsen, og sætter lidt perspektiv på. Hvis vi kigger i krystalkuglen, vil vi så igen om 5 år sidde her og snakke om det skæve Danmark, Danmark i ubalance? Vil vi da igen tale om, at en kvadratmeter på 100.000 kroner i hovedstaden går som varmt brød, mens en tilsvarende størrelse i Lemvig ikke kan sælges? Ja, det vil vi. Men det, man kan håbe på, er, at politikerne så forsøger at forbedre livskvaliteten i de områder ved at stoppe den centralisering, man har været i gang med. Fordi det handler jo mere om borgernes oplevelse af service, om de bliver respekteret, frem for at staten vender ryggen til dem. Så der er ingen grund til at gennemføre en hovedløs centralisering. Pendulet skal svinge den anden vej. Der skal decentraliseres, hvor det er rationelt at gøre det. Men det her med boligerne og det her med befolkningsudviklingen, det kan vi ikke vende. I hvert fald ikke de næste 5 år. Men det er heller ikke afgørende. Du kan sagtens ligesom tage provinsen lidt mere alvorligt, end du har gjort hidtil. Hvad mener du med det? Hvor er den bliver ikke taget alvorligt? Du har lavet en Excel-regnearksøvelse. Det er sådan nogle økonomer som mig er ret skrappe til. Og der har vi ligesom betragtet det offentlige som en virksomhed, hvor vi skulle prøve at reducere omkostningerne. Og det er sådan set også godt nok, men vi har ligesom glemt, at den virksomhed producerer også nogle ting i borgerens oplevelse af kontakten til det offentlige. Der er noget kvalitet i ydelsen, og det er nu engang ikke den samme, når politistationen ligger 30 km væk, eller 40 km væk, og man skal gå ind på en eller anden hjemmeside og meddele, at man faktisk er blevet overfaldet. Så er det bedre, at der er nogle politifolk, der går rundt i nærområdet og synlige og forhindrer, at det sker. Så man ikke bare bagefter skal sidde og sige, at det var egentlig en rigtig professionel hjemmeside, de har fået udarbejdet. Det var godt nok let at anmelde, at jeg har fået stjålet noget eller blevet overfaldet. Og måske derfor bliver der i øjeblikket åbnet nærpolitistationer også her i landsdelen. Hvis du skal svare på det perspektiverende spørgsmål, og vi sidder her igen om for eksempel 5 år. Når du kigger i krystalkuglen, Marlene, hvad ser du så? Jamen, jeg tror, at forskellen bliver endnu større. Jeg tror, de 100.000 i København, de hedder 140.000. Og det bliver endnu sværere at sælge nogle af husene, som ikke har en skole, en børnehave, en rutebil, der kører igennem en stor brugsforening. Og der kommer vi til at se nogle familier, der bliver taberne. Det vil være de familier, der sidder med husene i dag, og som ikke kan få den unge familie til at købe deres hus. Fordi der kommer ikke salg i mange af de huse, der kommer til at ligge inde i midterlandet af Salling. Så der vil jeg tro, at der er nogen, der vil komme til at tabe, og så vil der være nogen, der bliver endnu rigere i de store byer. Og er det der, du opfordrer folk til at tage den kreative kasket på, få gang i storytelling, den gode fortælling. Okay, hvad altså Cold Hawaii Clit Møller, du nævnte det selv, ikke også? Ja, altså, der var lige pludselig en popsanger, der flyttede det op, og jeg kan da huske, i 70'erne, der talte vi da også om, at der var nogle sangerinder, der havde købt Bondegård, Lis Sørensen og Anne Linnet op i Nordjylland, og der var det helt store, at man skulle deroppe og være. Så jeg tror, der er noget storytelling, og så tror jeg også, der er noget omkring det der med at få aktiveret de unge. Ikke kun familierne, men de unge, dem der går i folkeskolen, gymnasierne. Og det kan jo være, nu er det blevet sådan rigtig smart og moderne i København, at når man går til træning, så skal det være sådan noget crossfit. Altså man skal ikke løfte vægte længere, man skal løfte bildæk og mursten og alt muligt andet. Jamen så laver der nogle campuser, hvor man får væltet nogle huse og får plantet nogle grønne træer eller noget andet. Og så får aktiveret det på den måde og får italesat det. Steffen, kort til sidst, hvordan synes du fremtiden ser ud? Altså det lyder på de to andre, som om, at du bliver ikke arbejdsløs forløbig som formand for Landdistrikternes Fællesråd? Nej, det tror jeg heller ikke, jeg gør, for det er ret. Der er stadigvæk behov for en decentralisering, om vi taler sundhed, vi taler politi, om vi taler nogle af de andre elementer. Vi har jo også en boligbeskatning, for at åbne en decideret en, men det er jo lidt pussy, at når man bor i hovedstaden, så har du faktisk en degressiv beskatning. Jo dyrere boligen er per 100.000 kroner, så falder beskatningen. Altså, hvis det var også noget, der kunne være med til at påvirke nogle bosætningsstrømninger, hvis man gik ind og lavet
en mere retfærdig boligbeskatning, også selvom man har lavet en reform. Det tager for lang tid til at skabe den der bedre retfærdighed. Men jeg tror på, at hvis man ellers på en lang række andre rammevilkår vil anerkende, at vi har nogle styrker på, det kan være turismeerhverv, det kan være på produktionserhvervene, det er også hele fødevareklyngen, at man vil skabe nogle rammer for de erhverv, der kan udvikle sig. For i sidste ende, så skal der arbejdspladser til, hvis man også fremadrettet skal have en mulighed for at kan tiltrække nye borgere, veluddannede borgere også, for der kommer til at ske en udvikling i de her erhverv. Så det er jo ikke bare dem, der går og skraber ned bag ved en ko, det er jo også dem, der så arbejder med græsprotein og alt muligt andet, og man faktisk har nogle videns- og udviklingsmiljøer, der binder op mod for eksempel landbruget. Det er det, vi skal have gang i. Så tror jeg på, at der vil være positive strømninger også fremadrettet, men vi er ikke i mål i en balance om 5 år. Det tror jeg heller ikke. Og måske skulle vi, når vi mødes igen om 5 år, bede om at få en politiker med på scenen, så der kunne blive spillet lidt bold op af ham eller hende. Det må vi se til den tid. Tak til alle tre, fordi I kom og tog debatten. Tak skal I have. Tak for en syvende.